Go. Vi vil gerne finde en generel regneformel for at finde f-mærke x af et andengradspolynom. Så det vi vil finde, det er, at hvis vi har formlen for et andengradspolynom i f af x lige med ax i anden plus bx plus c, så vil vi gerne ud fra den her formel direkte kunne finde et f-mærke x0-værdi for andengradspolynomet. Og det ved vi ikke helt, hvad er endnu. Men det smarte i at gøre det på den her måde, det er, at du sparer dig selv for at skulle gå igennem trætrinsreglen, hver gang du vil finde f-mærke x0. Så det vil vi gøre for jer, og for at gøre det overhovedet, så skal vi igennem trætrinsreglen. Så vi starter med trin 1. Trin 1 går på at finde delta y. Og for at finde delta y, så skal vi finde to komponenter. Det er f-mærke x0 og f er x0, men også f af x0 plus h. Hvis vi starter med f af x0, så er det bare at indsætte x0 i x's plads. Og det gør vi ganske nemt ved at sige f af x0 i anden plus bx0 plus c. Og her kan vi ikke komme meget længere, fordi vi ikke har nogen produkter, der er i gang. Så vi fortsætter med f af x0 plus h. Og det gør vi igen ved at indsætte hele ledet x0 plus h i x's plads. Så vi skriver det a gange parentes x0 plus h, og så i anden, plus b parentes x0 plus h plus c. Og hvis vi kan vores andengrads kvadratrodligninger, så kan vi meget hurtigt gange ud og sige, at her så får vi ax0 i anden ved at sige x0 gange a 2 gange, ved at sige ax gange 0 og så sat i anden, plus ax a gange h i anden, og så har vi et dobbelte produkt af de tre komponenter, så det er 2 ax0 plus h. Og så fortsætter vi den næste parentes, b-parentesen, hvor vi så bare ganger ind i parentesen. Så vi har b gange x0, som bliver bx0, plus b gange h, som bliver bh plus c. Og så har vi formen for f af x0 plus h. Og vi vil kunne se, at der faktisk ikke er nogen komponenter, der hverken deles sammen til at trækkes fra hinanden. Så vi går bare videre til det del, som rent faktisk er at finde delta y, som er forskellen mellem de to ligninger, vi kommer frem til. Og det gør vi ved at finde delta y er en forskel, og det gør vi ved at trække f af x0 plus h, og så sige minus f af x0. Så delta y er lige med f af x0 plus h minus f af x0. Og så skriver vi den her formel igen hernede, og skriver ax0 i anden plus ah i anden plus 2ax0. Det står x. På et a. Vi har lige skrevet noget lidt hurtigt. Der var h plus bx0 plus bh plus c. Og det var den ene formel, så for at trække f af x0 fra, så starter vi med at lave en minusparentes, så vi kan huske, at de her værdier, der står inde i parentesen, altså skal skifte fortegn. Plus bx0 plus c. Og det kan vi bare gøre med det samme, og sige plus gange minus giver minus, og igen hele vejen ned. Plus gange minus giver altså minus. Så vi fjerner parentesen. Herfra kan vi så begynde at trække ledet fra hinanden. Så vi vil opleve, at de produkter, vi fandt her, kan vi også finde her, nu bare som positiv og negativ form. Hvilket gør, at vi kan trække dem fra hinanden, og altså forkorte formen. Vi kan starte med at sige minus c går ud med plus c, minus bx0 går ud med plus bx0, og minus ax2 går ud med 2 ax0 i anden. Det var også i anden herovre. Så hvad vi har tilbage? Delta y er de produkter, som der endnu er tilbage, som er ah i anden plus 2ax0h plus bh. Og det har vi delta y, og derved har vi afsluttet trin 1. Godt.
Nu når vi har fundet delta y, kan vi gå i gang med trin 2. Og i trin 2, der siger vi delta y divideret med delta x. Og om delta x er det egentlig det samme som at sige h, så vi kan skrive det sådan her i stedet for. Delta y skriver vi op igen, og det er ah i anden plus 2ax0 h plus b h. Godt, og det dividerer vi så på. Og så får vi axh i anden divideret på h, det er ah plus 2ax0h divideret på h, det vil sige, at det er 2ax0 plus bh divideret på h, det vil sige, det er b. Og nu har vi egentlig afsluttet trin 2, så derfor kan vi gå videre til vores tredje trin. I trin 3, der lader vi h gå mod 0. Og det betyder, at vi gør h så uvilkårligt, vi gør h så uvilkårligt lille, at vi egentlig kan sige, at vi ganger med 0. Så det er ikke helt af det, vi gør. Så hvis vi siger, vi skriver den lige over igen. Nej, det gør vi ikke. Hvis vi siger a, det vil sige, det er a gange 0, det er 0, så den skriver vi slet ikke op. Så vi siger 2ax, h står der, det havde jeg lige glemt. Det vil sige, at gange 0, så vi siger, at det bliver 2xax0, ingen h, plus b igen. Så nu har vi egentlig lavet trin 3 og lavet h mod på 0. Så det vil sige, at den her var egentlig det, vi ledte efter i starten. Den generelle ligning for n-grads. Det skriver vi lige op her. X0 plus b. Og nu har vi egentlig fundet det, vi ledte efter, som var den generelle ligning. Det er et B. Og ja, vi fjerner lige det der. Ja, og det er et B, og ikke et H. Det kan man godt se. Det er yes, et B. Og det var det.